Vi har valgt at bruge en masse farvefarver, fordi det skaber en rigtig god energi. Og vi har valgt at bruge de samme farver til alle billederne, men for at det skaber en sammenhæng ved alle billederne. Derudover har vi valgt, at der skal være forskellige mønstre, og det er blandt andet fordi, at vi selv sætter vores personlige præg på billedet. Ja, og så oven på vores baggrund, der har vi sat nogle sorte silhuetter af nogle sportsudøvere, eftersom at det er et graffitiværk, der skal hænges op på, eller et plankeværk, der skal sættes omkring et sportshal. Og det er simpelthen også bare for at kunne motivere folk lidt mere. Og man får også mere øje på de her silhuetter, fordi de er placeret oven på så farverige baggrunde. I mit billede har jeg valgt at sætte figurerne op, så det passer til, at der er en hvid trekant her, som giver dynamik også, fordi at det giver også lidt uro, og det passer til sportsgrenene. Og herover kan man så forestille sig selv, om det er jord, han sparker op eller ej, og hvad man nu end vil bestemme. Og så følger damen her også de orange linjer, som er lagt i baggrunden, sammen med de grønne og de gule også. Ja, det her det er så mit billede, og jeg har valgt at lave en masse farver på, fordi at, jeg synes, det giver en rigtig god stemning. Så kan man se, at ham her baseballspilleren, han står på de orange plader, eller er inde på dem, og det viser ligesom hans banehalvdel. Og så har vi herovre fodboldspilleren på de blå steder, som symboliserer hans banehalvdel. På mit billede har jeg valgt at lave en meget urolig baggrund, da det fanger blikket, og det skaber dynamik, og det har en god sammenhæng til figurerne, da de er også meget dynamiske. På mit billede der har jeg valgt at lave en forholdsvis rolig baggrund, hvor farverne de sådan blender sammen, og det står sådan i kontrast til de meget dynamiske figurer, der er på billedet. Ham her, han følger ligesom linjerne ned, men Tina, hun bliver sådan skubbet opad. Ja. På mit billede har jeg valgt at lave lodrette linjer, og det hænger så sammen med figuren, fordi at når man løber, så er det blandet ud af løbebaner, og det hænger sammen med, at løberen løber. Og derudover hænger det sammen med hægeløberen, som også løber ud af en lodret bane. Når vi skal sammenligne med kunstneren Lee, kan vi kigge på hans brug af farver, hvor han primært bruger de tre primære farver, som er blå, rød og gul. Ja. Men det har vi så ikke valgt. Vi har brugt 6 forskellige farver. Det er så forskellen der, men sammenligningen eller ligheden kan jo så også være, at vi vælger farver, så de går igen. Altså i forhold til motiver, der på ligesbilledet, der symboliserer det meget liv og død, men vores det er mere sådan glæden ved livet og glæden ved at dyrke sport, så det er også lidt forskelligt.